Jesper Hansen, rigtig hjertelig velkommen til Odense Boldklub. Kunne du ikke starte med at fortælle lidt om dig selv til vores fans? Jo, men tak for det. Jo, men jeg hedder Jesper Hansen, jeg er 51 år og har været ansat i AC Horsens siden 94, enten som træner eller som leder. Og før det har jeg arbejdet i byggebranchen. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang herovre i Odense, og jeg ser det som en rigtig stor udfordring. Hvis du kort skulle komme ind på din forståelse, din opfattelse af Odense Boldklub, hvad er det så for en klub? Jamen det er jo en stor klub i dansk fodbold, og en klub, som har en stolt tradition, og en klub, som der er noget opmærksomhed omkring. Og det er også en klub, som jeg som modstander har mødt rigtig mange gange, og en klub, som man altid glæder sig til at komme over og møde. Hvilke erfaringer, hvilken viden tager du med fra din tid som sportsdirektør i Horsens? Jamen det er klart, at jeg har arbejdet med sportsdirektørjobbet igennem rigtig mange år, og igennem det får man selvfølgelig en masse erfaring, og det er egentlig det, som jeg vil bidrage med herover. Når du nu starter i Odense i OB her 1. juni, hvad bliver så dine ansvarsområde, dine arbejdsopgaver? Jamen det bliver alt det sportslige, sikre at vi holder strategien, og vi arbejder kontinuerligt med at nå de mål og de målsætninger, som klubben har, og implementering af den nye strategi. Hvordan tror du, at dine nye kolleger i Ådalen og i resten af OB kommer til at mærke, at du er blevet sportsdirektør? Jamen nu gælder det jo om for mig at sætte mig godt og grundigt ind i arbejdet og hvordan man gør tingene i OB. Jeg har jo den fordel, at jeg har arbejdet sammen med Troels Bæk før, jeg har arbejdet sammen med Uffe Petersen før, og Flemming Poulsen har også været ansat i Horsens, så jeg kender jo nogle af folkene i OB, og gennem mit virke i divisionsforeningen har jeg jo også et godt kendskab til Thomas Christensen. Men derigennem, jamen, så er det jo at få det bedste ud af den kompetente stab, der er i OB, og så byde ind med det, som jeg nu engang står for. Hvis du skulle komme med et bud på, hvad er dine ambitioner for din kommende virke her i OB? Hvad vil være en glad Jesper Hansen, en glad sportsdirektør? Jamen, for mig der handler det meget om kultur. Altså, det handler meget om, at man arbejder benhårdt, og man er målrettet i forhold til at opnå de mål, og så er det selvfølgelig vigtigt, at man får en masse spillere igennem det ungdomsarbejde, der bliver lavet, fordi jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man har en god base i den klub, man har, og så tilføjer lidt udenfra. Hvis du her til sidst skulle sætte et par ord, det er altid svært, men prøver vi alligevel at sætte et ord på dine egne styrker. Hvad er du god til? Jamen jeg er nok, jeg tror engang Uffe Petersen sagde til mig, at solen altid skinnede på Fyn, mens han var træner i Horsens. Og jeg tror, at det jeg kan bidrage med, det er måske lidt jysk muld, og det vil sige, at jeg står godt på benene. Og det vil sige, at jeg er ret vedholdende i forhold til, at når vi har sat os nogle mål, jamen så skal vi også nå dem, og det er hårdt arbejde. Jesper Hansen, rigtig hjertelig velkommen til Odense Boldklub. Tak skal du have.